Velkommen til Dialog. Den 3. tirsdag i november i år er der valg til kommunen i København, der hedder det Borgerrepræsentationen. Selvom der er længe til valget stadigvæk, så har der i partierne længe været kamp om, hvem de forskellige partier vil have til at repræsentere dem, og det er det, det skal handle om nu. De næste 25 minutter skal nemlig handle om Borgerrepræsentationen og valget til efteråret i København, og med mig i studiet har jeg Helena Utzen, som er kandidat til Borgerrepræsentationen for Alternativet. Velkommen til. Jo, tak. Jeg er helt sikker på, at i din omgangskreds, der kender alle dig. Men jeg er også helt sikker på, at dem, der sidder ude og ser på vores fjernsynsprogram nu, der er der ikke ret mange, der lige ved, hvem du er. Så hvis nu tager vi først dig, så tager vi Alternativet bagefter. Hvem er du egentlig, når du ikke lige sidder her og laver politik? Ah, det er jo lidt det store spørgsmål, ikke? Hvem er det lige, jeg er? jeg voksede op i Korsør og har gået i normal folkeskole og er skilsmissebarn, ligesom hvad, halvdelen af resten af Danmarks befolkning. Mm. Og har ellers været igennem gymnasiet og haft det godt. Ja. Ja, okay. Det vil sige, du kommer ned fra den Korsør, som var havneby dengang, du befølte sig efterhånden, så tænkte man, nu står der lige pludselig en bro. Og så døde den lidt. Det er rigtigt. Ja, der var i hvert fald forsvandt nogle arbejdspladser der dengang. Hvad er så din baggrund? Hvad er det uddannet som? Altså, jeg har gået på gymnasiet, og det er det længste uddannelse, jeg har. Mm. Jeg gik på det frie gymnasie, der ligger inde på Nørrebro. Ja. Så det er meget demokratisk sindet gymnasie, så jeg føler mig også meget, kan man nærmest sige, demokratisk dannet for at blive lidt ophøjet. Ja. Hvad er så dine planer, hvad skal man sige, uddannelsesmæssigt? Jeg regner med at søge ind og læse medicin næste år. Okay, det er jo en lang uddannelse. Det må man sige. Så det er også, har man tunge lige i munden i hvert fald. Ja. Hvad fik dig til at interessere sig for politik? Jeg tror altid, jeg først og fremmest har været vildt interesseret i mennesker. Mm. Og så er det bare ligesom naturligt faldet over i politik. Min far startede på HF, da jeg gik i 6. klasse, tror jeg. Mm. Og så den der interesse for mennesker, den blev ligesom yderligere styrket ved, at han havde noget psykologi, og så kunne vi snakke sammen om, og jeg kunne få et sprog for, hvad var det egentlig, der skete med mennesker. Mm. Og senere gennem den der uddannelse, som han tog, og jeg jo også tog samtidig, så røg det også naturligt ind i sådan, hvad er det for nogle tanker, vi har om vores samfund. Mm. Og så ryger det bare meget ind i sådan samfundsinteresse. Okay. Så kan man så sige, når man så er aktiv, eller gerne vil interesseret for politik, og har med mennesker at gøre, så er der et bredt spektrum af partier eller organisationer, man sådan kan hvad skal man sige, være aktiv i. Ja. Er du startet i Alternativet? Ja. Det er du. Hvorfor valgte du så Alternativet som det sted, hvor du synes, at du vil lægge dine politiske kræfter? Jamen det er egentlig, det havde jeg heller ikke tænkt at starte med. Jeg har ikke følt mig politisk hjemløs nogensinde, men jeg kom på et tidspunkt alligevel til et møde hos Alternativet. Mm. Og det var et møde, hvor overskriften havde noget med unge, og jeg havde ligesom de 30 andre mennesker, der kom, tænkt, nu skal vi ind og lave et ungdomsparti, og det er meget let, klapsi-klapsi, og hvad skal vi egentlig kalde os? Og det var det, der var det store spørgsmål. Og så kom vi ind, hver 30-40 mennesker med samme idé, og vi gik ud af lokalet med en fælles anden idé. Mm. Og den der opdagelse af, at vi alle sammen havde den samme idé, men da vi satte os sammen, så fandt vi ud af, at vi ville noget helt andet. Mm. Det var fuldstændig sindssygt, og det vækkede den der lidt forelskelse i Alternativet, okay, som bare er blevet videre. Den der nysgerrighed på, at vi kan finde på noget bedre, hvis vi gør det sammen. Altså, alene kan man gøre meget, sammen kan man gøre alt-agtigt? Ja, i hvert fald det med, at flere ved mere. Og det betyder ikke nødvendigvis, at flertallet altid har ret, men det betyder, at når man ser tingene fra mange forskellige vinkler, så kan det være, at man fælles finder ud af, hov, måske skal vi faktisk gøre det på en anden måde. Men så er det jo lidt sjovt, for så kan vi godt lige tage lidt demokrati her i virkeligheden, jo, ikke? Ja. For du siger, at flertallet har ikke altid ret, og det har du sikkert ret i, vil jeg godt sige. Men hvordan finder man så ud af at lave om på det, hvis man kan se, at flertallet ikke er ret, for eksempel i Alternativet? Altså, hvad man gør sådan, når vi er rent organisatorisk? Jamen, altså, når I diskuterer politik, ja, det er ikke så meget organisatorisk, det er fint nok, det er en helt anden snak. Ja. Men når man sidder og diskuterer politik, og der sidder en overvægt, nogen, der mener noget, som nogen andre synes, det er ikke rigtigt? Jeg synes, vi er gode til generelt at snakken til ende. Mm. Og sige, så lander vi et sted, hvor måske var jeg ikke helt enig i den situation, men fair nok, jeg kan godt se, at nu det flertallet vil, så kan jeg godt bøje mig her. Og så kan det blive sådan en bøje, men jeg synes generelt faktisk, at vi er gode til at finde enten en sådan kompromisløsning, eller lande et helt tredje sted, end det de to fløje, hvis det har været det, kan være. Så det vil sige, at i virkeligheden så får flertallet også lidt ret her, men man kan så bøje den hen ad vejen, eller hvad? Det ved jeg ikke, jeg synes. Altså fordi jeg tror også, jeg tænker, at flertallet har ret, så ser det også meget som, så er det endegyldigt, at vi sætter to streger under.
At flertallet har ret i første omgang kan også være løsningen, der hedder, så prøver vi det af, og så evaluerer vi det. Og så kan vi ligesom se derefter, nå, hvor står vi så? Havde flertallet så ret i, at det måske var den rigtige løsning eller bedste løsning? Men jeg oplever også i Alternativet, at det ikke nødvendigvis, fordi vi leder efter måske den sådan helt rigtige, endegyldige løsning, men vi leder efter en løsning, som fungerer. Og så prøver vi det af, og så finder vi måske en mere, som fungerer. Så kan det være, at de supplerer hinanden, eller vi finder en helt tredje ud af de to. Okay. Alternativet er, det er jo noget, vi alle sammen nok har fulgt lidt med spænding. Ja. Folketingsvalget og op til der, hvor det hele sådan kogte og syede, og Uffe Elbæks glædesudbrud på den der båd, puha, ikke? Altså, fantastisk rejse i virkeligheden. Har du været med fra starten af? Nej, jeg var med lige et par måneder inden valgkamp. Okay. Så jeg har været med fra da vi har været 1000 mennesker, indtil vi nu er 11.000 mennesker. Ja, ja. Men hvordan har den rejse været i sådan for ung parti med nogle gamle hønæsser og sådan nogle unge, masser af unge? Ja. Det har været fantastisk. Det der møde, jeg så har fået lov, ligesom alle mulige andre har fået lov at have med alle mulige nye, og den der sådan gang på gang entusiasme til, hey, måske er det faktisk her, jeg godt tør at sige, jeg melder mig ind. Jeg tror, det der møde med en masse nye mennesker, det betyder også, der er ting, jeg har forklaret altså hundredvis af gange, fordi det er nye mennesker, der kommer. Ikke? Men den der entusiasme og tro på, at hey, jeg tør godt lidt her. Jeg vil i hvert fald godt se, hvordan det ser ud indenfor. Godt nok. Men man kan i hvert fald sige, at det har været meget farvestrålende og også politisk godt håndværk, det der er kommet frem. Det vil jeg godt sige. Det er ikke kun farvestrålende. Det er ikke kun det grønne å og så videre. Så vælger man nu her op til kommunalvalget, så vælger man så at stille op i en række byer, blandt andet København. Hvorfor har man valgt det? Er det fordi man, ja, hvorfor har man valgt at stille op i København til borgertogen? Altså når du spørger, så er det jo også ret spændende, for det er en diskussion, vi har haft. Skal vi sidde i kommunalbestyrelserne i borgerrepræsentationen? Er det det, vi skal? Jeg tror, vi kom frem til, at lidt populært kan man vel sige, when nations fail, city must rise. Altså, så det der med at sige, hvordan er det så, når vi ser en politik fra nationalt hold, som er, når man snakker sådan miljømæssigt meget sort, og når vi snakker socialt måske heller ikke på den måde, vi vil have det. Hvordan er det så, vi i det mindste, eller hvordan er det, vi forsøger at få byerne til at blomstre, sådan så vi får bæredygtighed på alle vores tre bundlinjer, både den miljømæssige, sociale og økonomiske. Så i virkeligheden kan man sige, I startede lidt med, at I ville lave om på politikken, på Christiansborg, og fandt ud af, at det ikke lige nu, I har det største indflydelse. Vi er i hvert fald ikke flertal lige nu, kan man sige. Nej, men det er fair nok, det er fair nok. Det er det. Og så siger vi, okay, hvis ikke vi kan gøre det her, så bliver vi selvfølgelig her, men måske kan vi så rette noget op et andet sted, og det er derfor, I har valgt at stille op i København blandt andet. Ja, og så er det spændende ved alle kommunalbestyrelserne og borgerrepræsentationen, det er jo det der rum, der er til også at eksperimentere lidt mere. Ved at være lidt tættere på løsningen, så kan vi sige, når man så er det lige præcis Provstevej i Nordvest, vi eksperimenterer med, hvis det er det der. Altså sådan, det går meget, vi kan komme meget tæt på, og kan tage beslutningerne lidt hurtigere måske, end hvis vi skal sige, nu starter vi helt op fra det store Danmark. Ja, det får du nok sikkert at syg for sagen, når du bliver valgt her lige om lidt der. Nu nævnte du Provstevej, jeg ved også, du kom ud fra Nordvest. Ja. Bispebjerg-området derude. Hvordan har du det med det område? Jeg synes, det er et ret fantastisk, nu bor jeg faktisk på Provstevej, det er derfor, jeg lige kunne nævne. Jeg synes faktisk, det er et ret fantastisk område. Der er både altså, ungdomshuset, men der er også det nye ungehus på Smedtoften 14. Generelt så synes jeg, det er lidt en bydel, som summer ret godt. Der har lige været Nordvest Festival, og det er jo vildt, hvordan der bare er så mange gode iværksættere og alle mulige gode tiltag. Altså Nordvest er nok det nye hip, eller hvad man kan sige det, ind. Det er i hvert fald. Et eller andet, det vil jeg godt have brugt forkert ord. Jeg er jo ikke så ung længere, som jeg har været. Nå, da I så valgte så at stille op til borgerstationen, så valgte de også på et af jeres møder, jeg ved ikke, om det var de form af pressemøder, og så kom en masse nye ordførerskaber. Ja. København har været gennem 130 år, været gennem noget med nogle meget faste områder, været ændret en enkelt gang i forbindelse med en styrelseslov. Men I har fået nogle helt nye ting, som man tænker, hvor skal de passe ind? Hvorfor har man sådan, nu kan vi godt gå ind i dem, du har lige om lidt, men hvorfor har I valgt at lave nogle ordførerskaber, som ligger lidt anderledes end det, man er vant til? Altså det snakker lidt ind i det, du siger. Fordi ja, hvis man har haft det sådan i 130 år med undtagelse af én gang, man har ændret det, så betyder det også, at vi i København har bygget nærmest nogle siloer op
af de forvaltninger, vi har. Mm. Og det, som vi i hvert fald hører, når vi har været ude rigtig mange gange, det er at rive nu de siloer ned. Vi taber hinanden, vi taber borgerne og alle mulige imellem de der siloer, fordi forvaltningerne ikke arbejder sammen. Og jeg er helt sikker på, at de prøver, men det betyder også, at vi måske skal bruge vores ord til at sige, hvordan er det rent faktisk, vi godt vil have, at København ser ud, så vi ikke bygger det op i altså, siloer. Mm-hmm. Så i virkeligheden, hvis man nu skal være lidt fræk, kan man sige, at vi river de siloer ned, der er nu, og så bygger vi nogle nye på nogle nye præmisser i virkeligheden. Forhåbentlig bygger vi ikke siloer. Det kan være, vi skal bygge lidt mere på tværs. Hvis man kigger på det, som du så er blevet tildelt, så har du fået to. Ja. Og det er jo spændende nok. Generationsordfører. Ja. Nu er du jo ikke ret gammel, så vidt jeg kan regne ud, hverken på de uddannelser og sådan noget. Hvad er der, ligger der så i det at være generationsordfører? Har I så en for hver generation? Eller? Nej, det har vi. Vi har også en ældre ordfører, Birgitte Kjeller Holst. Vi har en unge ordfører, der hvad giver vi har. Også det. Men generationsordfører, det er ud fra erkendelsen af, at det samfund, vi har bygget, det er bygget vildt meget i generationer, eller i hvert fald i livsfaser. At du kan jo nærmest ikke starte et år senere i skole, fordi du skal starte, når du er 6. Når vi oplever, når vi har hinanden, så bygger vi generelt et samfund, hvor så har vi de ældre på plejehjem, og vi har de unge i skolerne, og vi har børnene i enten børnehave eller så videre. Og de snakker ikke sammen. Og det er også et skred, vi ligesom har set de sidste, siden kvinderne er kommet på arbejdsmarkedet, og det er rigtig godt. Men det understreger jeg bare lige. Men vi har også set et skred i, at familien ligesom har set flere generationer. De har snakket med deres bedsteforældre, oldeforældre måske, og så i hvert fald deres forældre og deres børn. Der har været en kommunikation, også op, altså op og ned igennem generationerne. Men hele den historik og alt det, der ligger i det generationsmøde, og den forståelse af de forskellige virkeligheder, vi er i, den går tabt, når vi ikke mødes mere på tværs. Og det oplever vi ikke i Alternativet, vi gør. Vi oplever i hvert fald godt, at vi kan gøre det mere. Men nu siger du netop det der, men nu vil jeg ikke sige, at kvinderne kom på arbejdsmarkedet. Det var, i virkeligheden var det jo en økonomisk nødvendighed for Danmark, at man gjorde det dengang. Og man kan sige, den redskab kan man kun bruge én gang, der er ikke flere. Men er det ikke det, når nu begge parter er på arbejdsmarkedet, er det så ikke et af ulemperne i virkeligheden, at den der kontakt mellem de forskellige generationer faktisk bliver mindre, så den kan helt tabt? Jo. Hvordan skal man rette op på det så? Altså man kan sige fra national hold, og det er jo også noget, vi kan eksperimentere med i København, eller noget, jeg ved, de allerede nogen steder har eksperimenteret lidt med, det er jo, hvordan nedsætter vi så arbejdstiden? Så vi måske kan gå ned på en 30-timers arbejdsuge, så vi får mere tid til hinanden. Noget andet kan være, hvordan skaber vi byrum, hvor det giver plads til, at man både er børnefamilie, ung og ældre, og måske helt op til pensionist eller midt i livet, eller hvor man er. Hvordan er det, vi skaber rum, hvor det inkluderer alle, eller hvor det tiltrækker alle? Men når nu så siger det ville jo være forjætten at sige, at vi kunne sætte arbejdstiden lidt ned, og så videre. Men når nu så hører den måde, regeringen i øjeblikket kigger på og siger, at vi kommer til at mangle arbejdskraft, og derfor vil vi gerne have, at folk bliver længere på arbejdsmarkedet, måske også arbejder flere timer, det er jo så modstridende i virkeligheden. Hvordan skal man løse, eller hvordan skal man forsøge at løse begge problemer på en gang? Vi har en teknologisk udvikling, som jeg mener, det er i løbet af de næste, altså jeg kan ikke huske, om det er 10 eller 20 år, vi afskaffer 800.000 jobs af de jobs, vi kender i dag. Så er der nogle nytter, vi bliver skabt, det er helt rigtigt. Men når vi kigger historisk, så har vi jo bare en masse jobs, der er gået tabt til teknologien. Og det synes jeg, vi skal udnytte. Mm. Altså yes, hvis vi ikke behøver at bruge vores hænder eller vores et eller andet til det, hvis vi kan få nogle maskiner til at gøre det, så skal vi da gøre det. Mm. Men det betyder også, at så skal vi ikke presse hinanden ind til, at nu skal vi have et job. For det, der sker lige nu, det er jo, at vi presser dem, der har et job, til at skulle løbe endnu hurtigere. Og alle dem, som ikke har et job, de bliver rigtig stresset og presset af, at de ikke har et job. Og at de ikke får lov at være med i det arbejdsfællesskab, som vi har. Mm-hmm. Fordi det er det, vi i tale sætter som det danske fællesskab. Men, og det virker jo rigtig fint nok. Og man kan også sige, at det ligger meget op til det virkeligheden af nationalpolitikken. Altså politik på landsplan, på folketingsniveau. Hvordan får I så i Alternativ bragt det ned på kommunalt niveau? For det er det næste, fordi man kan sige, hvordan det vi har også den danske model, hvor det er arbejdsgiver og arbejdstager, der ligesom vælger, hvordan det skal se ud. Men hvordan kan kommunen, hvordan kan I, tror I, Alternativ, det kan virke i kommunen, for at få det her til at være på en anden måde? Altså noget af det, man kunne gøre, og nu har vi ikke, vi er i gang i en lang proces i forhold til udviklingen af vores politik, så det er vi ikke helt færdige med endnu. Så nu giver jeg bare nogle løse bud på, hvad jeg tænker. Mm-hmm. Københavns Kommune er en af de største virksomheder i hele Danmark. Det er meget lidt som virksomhedsleder at kunne sige, hvordan er det så, vi prøver her? Hvordan fungerer det, hvis vi i
den her forvaltning nedsætte arbejdstiden? Og hvordan virker det, hvis vi får nedsætte arbejdstiden for dem, der har små børn? Eller hvordan virker det? Der kan vi jo lege og eksperimentere. Og jeg tænker rigtig meget, at det handler om på det kommunale niveau, det er, hvordan eksperimenterer vi, sådan, så vi finder nogle bedre løsninger? Ja. Men det betyder sådan set, det, og det er jo noget af det, hvis man nedsætter arbejdstiden for dem, der arbejder i kommunen, det kan man, der ligger, jeg tror, det er mellem 2.000 og 43.000, der arbejder i Københavns Kommune. Så skal der jo nogle andre hænder til at, ligesom, at tage over der. Det vil jo koste penge jo. Og det, der skal så ansættes nogle nye, nogle af dem, som ikke er i arbejdsmarkedet. Mm. Hvor skal man så finde de penge henne? Nu lander du mig et sted, hvor vi ikke, altså vi sidder ikke med hænderne nede i budgettet, så det kan jeg slet ikke svare på. Nej. Overhovedet, hvor man skal finde de penge. Nej. Det er også lidt unfair i virkeligheden. Men lad os gå lidt videre med det næste ordførerskab i virkeligheden, for det går meget godt det her virkeligheden. Social og psykisk sundhed. Mm. Hvad ligger der i grund bag det? Der ligger også den forståelse af, at det sociale liv, vi har, det spiller sindssygt meget ind på den psykiske sundhed, og jo også den fysiske sundhed, vi har. Så ligger der rigtig meget forebyggelse, og der ligger rigtig meget hele sådan socialpsykiatrien i det ordførerskab. Jamen, hvor er det så, at du ser udfordringerne i København? Vi har jo, som rigtig mange andre kommuner, et stigende antal unge, som lider af angst, stress, depression, you name it, ikke? Mm. Så snakkede jeg med nogen ude i Nordvest, der kommer fra en anonym ungerådgivning, som faktisk laver et opsøgende arbejde ude på gaden og gør rigtig meget for folk, der kan komme ind og sige, jeg har det svært med det her, eller jeg føler mig overvåget, eller jeg føler mig et eller andet, som kan få et frirum, og hvis de har behov for det, så kan det, den anonyme ungerådgivning faktisk være hjælp videre ind til forvaltningerne. Det har man valgt at lukke nu, og det er jo en forebyggende indsats, som er sindssygt vigtigt. Jeg kan slet ikke gennemskue, hvorfor man har valgt at lukke den, når vi samtidig har så høje stigninger af sindslidelser. Men ja, men så tænker jeg på, hvordan kan det være, at det er jo ikke, at du kan svare på det. Hvordan kan det være, at det er fair nok, at de unge i stigende grad føler, at de bliver stressede, og de får hvad er der gjort, at det lige pludselig, hvor kommer den stigning fra i virkeligheden? Altså nu kan jeg jo tale for mig selv. Angive er ikke let. Vil jeg sige. Jeg kan godt huske, hvordan altså, angive bare præg af flere gange sammenbrud. Og det tror jeg var ret gældende for den måde, vi opbygger systemer i dag. At det, vi måler hinanden på, især vores unge, og ja, nu snakker jeg om, men det, vi måler hinanden på, bliver målt på, det er karakter, det er tal, og det hedder, hvis ikke du gør det nu, så kommer du aldrig til at kunne ændre det igen. Og jeg tror også, det spiller lidt tilbage i det med generationerne. Fordi når jeg står som 20-årig, og står med mine 20-årige venner ved siden af mig, så ved, at jeg ikke møder en på 40, 60, 70, så ser jeg det samme billede, som alle de andre ser, og vi styrker hinanden i, der er kun én måde at være 40, 60 og 70 på. I stedet for at få lov til at møde dem. Så jeg får ikke lov at se den der sådan, hov, man kan jo faktisk blive 40 på rigtig mange måder. Jeg ser det på den samme måde som alle mulige andre. Ja. Fordi da jeg gik i gymnasiet, der synes jeg også, at 2.G var rigtig hård. Mm. Altså, der var også, men det er jo nok en ændring i samfundet, der har gjort, at man bliver presset mere i almindelighed. Man kan i hvert fald sige forskellen på, da du gik i gymnasiet og i dag. Så det snit, man kommer ud med i 3.G, det kan du aldrig lave om igen. Og når vi har en regering, som laver uddannelsesloft og som alt muligt andet, presser os på SU'en, så vi samtidig skal have et job, så vi ikke får lov at fordybe os i det studie, vi har lyst til. Når vi ikke får lov at vælge om, så bliver det en anden måde at være ung på, end da du var ung. Tak for det. Men okay, det vil så sige, at det der med, at man ikke må skifte retning, og man skal være kortere tid på SU og alt det her, det er jo ikke noget, man kan lave op på kommunen. Det er jo ikke noget, som kommunen bagefter kan sige, jamen, vi vil godt lige give en skældning, for det må de ikke. Nej. Hvordan skal man så fra kommunens side af sørge for, at det ikke sker? Så handler det jo om, tænker jeg, at lave frirum som sådan noget som ungdomsklubben, og som skabe nogle andre sådan, måske kulturelle fællesskaber eller et eller andet, hvor man siger, hvordan er det så, vi styrker nogle af de kompetencer, som ikke nødvendigvis bliver styrket i den sådan meget boglige skole eller et eller andet. Hvordan er det, vi skaber nogle fællesskaber, som kan styrke og som kan måle på noget andet end på karakterer og på slutresultater og 2 streger under? Og det kan jo være en kommunal opgave. Det kunne det i hvert fald. Vi prøver lige at gå over til lidt noget andet, fordi du skriver et eller andet sted, at dit kandidatur blandt andet også handler om plads til unge. Ja. Vi tager den første del først, ikke?
Hvorfor er det vigtigt, at der skal sidde unge, måske uprøvede kræfter, uerfarne mennesker i en kommunal bestyrelse? Nu kan jeg være heldig at sige, at det hold, jeg stiller op med, der er vi jo nærmest alle sammen uprøvende, uanset alder. Nej, du er ikke politisk, jeg mener. Det er jo også det, man har også erhvervserfaring med sig. Det har du helt ret i. Det er vigtigt, fordi vi har et samfund, som indeholder rigtig mange forskellige mennesker. Mm. Og det spiller lidt tilbage til det samme omkring, at flere ved mere. Og når vi sidder flere sammen, så ser vi også forskellige ting. Hvis jeg skal sidde og lave politik for en småbørnsfamilie, så er der ting, jeg bare ikke ser, fordi jeg har ikke prøvet at være småbørnsfamilie. Hvis man sidder som småbørnsfamilie og skal lave politik for unge, så kan det godt være, at man har været ung, men det er altså ikke den samme. Altså, det er forskellige måder, det er forskellige steder i ens liv, så ens fokus er forskellige steder. Mm. Så der er nogle ting, man misser. Selvfølgelig gør man det, fordi vi står forskellige steder. Mm. Men det er også derfor, det er vigtigt, at vores forskellige magtrum, og det er borgerrepræsentationen jo naturligvis, er præget af rigtig mange forskellige mennesker. Og vi ser det jo også i virksomheder. Når man gør ledelserne mere mangfoldige, så får man bedre resultater. Det tør jeg ikke udtale mig om. Så mener du også, at der skal være flere kvinder i politik? Mm. Er det sådan det samme perspektiv i virkeligheden? Eller? Ja, helt sikkert. Når vi ser på kommunalpolitik nationalt, så er det jo, altså, jeg kan ikke huske, om jeg tror, det er 12% af borgmestrene i Danmark, der er kvinder. Det er jo hovedrystende lavt. Fordi det passer altså ikke, vil jeg godt påstå, at mænd er så meget bedre til at være borgmestre, end kvinder er. I København er vi heldigvis ret godt efter, i forhold til den kønsmæssige fordeling. Der er det klart mere den aldersmæssige. Men det man kan tænke på, når man nu skal til efteråret skal ned og stemme, så kan man jo tænke, skal jeg stemme på en kvinde, fordi hun er kvinde, eller en mand, fordi han er en mand, eller skal jeg kigge mig om, hvem jeg synes, der er den bedste til ligesom at få de ting, jeg synes er vigtige i politik, ind på Rådhuset? Er det så ikke ligegyldigt, om man er mand eller kvinde? Jo, og det burde det også være, når man, der er lavet nogle forskellige undersøgelser med det her. Når man for eksempel har der været en, hvor man har skulle ansætte nogen til et orkester, og når folk har spillet, og de har spillet normalt, så har man ansat det, så er der langt overvægt af mænd i det orkester. Fair nok, folk har synes, de var bedst. Så har man gået til optagelsesprøve, mens man har sat gulvtæppe på, så man ikke kunne høre trinene, og man har sat et forhæng for, så man ikke kunne se, hvem det var. Og så har folk spillet. Så har det været 50-50, man har valgt. Så jeg synes, det er rigtigt, det du siger med, at man skal ikke vælge folk, fordi de er kvinder og mænd. Men vi skal også vide, at vi har altså nogle bias alle sammen. Vi vælger mændene, hvis vi står og skal vælge mellem kvinder og mand. Vi er biased, så der er mere end kun det, vi lytter til. Du er nødt til lige at forklare det ord. Jeg tror, vi har nogen, der ikke lige ved, hvad det er. Ja, undskyld. Vi har alle sammen nogle forudindtagethed. Altså, hvis vi skal vælge to, der er mage til hinanden, kan det samme og lige dygtige, som vi tror, så vælger vi mest manden frem for hende. Og det er det samme, når vi ser på ansættelser. Har du en identisk ansøgning, kvinder og mænd, så vælger man manden. Hvorfor gør man det? Ja, jeg ved det ikke. Nej, jeg ved det heller ikke. Men det vi peger på, det er i hvert fald, at det er nok nogle strukturer i vores samfund. Så ja, det er vigtigt, at vi vælger kvinder også. Vi har meget kort tid tilbage. Ja. Og jeg indtil nu synes, at det bliver også det sidste. Men hvorfor nogle tre ting vil du arbejde på, når nu du bliver valgt her den 21. november? Jeg kan godt lide, at du siger når. Jeg vil arbejde på, at vi kommer mere på tværs. Så vil jeg arbejde på, at vi får lov til at være i ubalance i vores liv, så vi igen kan komme i balance på den måde, vi skal være. Og så vil jeg arbejde for, at unge får en større demokratisk selvtillid. Og det er blandt andet også, hvad jeg stiller op. Hvordan skal man sørge for, at de unge får mere demokratisk selvtillid? Jeg tror rigtig meget, at det handler om at vise det gode eksempel. Rigtig meget handler om at vise, vi bliver taget seriøst som unge. Jeg oplever det selv. Jeg oplevede det, da jeg kom ind i Alternativet. Jeg oplever det nu, hvor jeg siger hej til andre. Folk har rigtig svært ved at komme ind ad døren, fordi, nej, jeg kan jo ikke vedtægt nummer 50, og jeg ved jo faktisk ikke helt, hvad bæredygtighed betyder fuldstændig ned til mindste punktum. Jeg oplever bare også, at dem på 50 siger det samme. Men de unge tror, det er meget sværere, eller de har det meget sværere ved at komme ind ad døren, indtil de finder ud af, at hende og ham på 50, de kan altså heller ikke paragraf 49. Det var 50, du sagde, men det er lige meget. Men det jeg tænker på, det er, at hvordan skal vi så gøre det i virkeligheden? Hvad skal kommunen være med til at gøre det her? Fordi
Et af partierne kan gøre det. Det må de gøre på hver deres måde. I gør det på jeres, andre gør det på andre måder. Men hvordan kan kommunen være med til at sikre, at de unge får en bedre indsigt i demokrati og være med til at udvikle den del af det? Det er faktisk ikke indsigt, for hvis man kigger på undersøgelser, så har de danske unge i forhold til de europæiske den højeste demokratiske sådan, viden, men selvtilliden er fuldstændig i bund i Danmark. Så jeg tror rigtig meget, det handler om, at vi skal mødes meget mere på tværs. Vi skal sørge for at forstå, når du ser demokrati på den måde, jeg har faktisk noget at kunne bidrage med. Jeg kan faktisk også godt være med i den samtale her. Så jeg tror rigtig meget, at det handler om mødet i det. Og så handler det også om, at vi tager hinanden seriøst, så vi stiller nogle unge op, og vi vælger nogle unge til de forskellige magtrum, vi sidder i. Så lidt kort til sidst, hvordan skal kommunen gøre det? Fordi er det her rigtigt, at vi skal mødes på tværs alt her? Men hvad bliver kommunens rolle i det? Kommunens rolle bliver at skabe nogle fysiske rum i vores by. Det bliver at kunne få nogle institutioner til måske at arbejde mere sammen, som man har gjort det i udlandet, hvor unge bor sammen med ældre, eller hvor børnehaven tager hen og besøger plejehjemmet, eller hvor nybagte familier snakker med dem, som lige har sendt deres børn ud af redden. Det er nogle tilbud, vi kan give i kommunen. Det kunne være noget af det. Det er bare et bud. Det var jo rigtig gode bud, og det blev det sidste år i den her debat, det her program. Tak fordi du tog dig tid til at komme herind, Helena. Tak. Utzon, som er kandidat til borgmesteren for Alternativet, og som vi sikkert skal se en hel masse til i valgkampen til efteråret. Til seerne, pas godt på jer selv.